Se, den her gevindstangen, den sidder i centrum, og skiven, den sidder meget forskudt fra centrum. Og når man kigger her, så kan man se, at hvis skiven her, den ligger i centrum, så kommer man til at bøje de her arme, når man spænder dem sammen. Skive med O-ring, det er den, der skal sidde nede under vandhanen. Og så her, den passer ind med et lille styr her, en lille flanke ind her, så den kan ikke give sig. Og så sætter man den på her. Men der kan det køre rundt det hele. Og det er kombineret med, at den her skive på bagsiden har meget dårlig fat. Det gør, at O-ringen den kan komme uden for hullet. Og man kan forskyde vandhanen, selvom man har forsøgt at spænde den hårdt. Jeg har været i gang ved drejebænken og lavet sådan en lille flanche her. Den passer ned i hullet og kan ikke give sig, og den passer på den her flanche. Så med de to i, og når man spænder vandhanen ned, så sidder det faktisk som det skal. Men den her, den skal man åbenbart selv udtænke og fremstille, og det synes jeg nok ikke lige er helt i orden.